Hej. Jeg havde lovet at tage nogle billeder af mit foderprojekt. Det I kan høre i baggrunden, det er alle mine missekatte. De vil gerne have mad. Så I må lige bære over med, der er lidt missejammer i baggrunden. Nå, her, det er mit foderprojekt. 1 kilo foder, eller korn, skulle give et sted mellem 5 og 6 kilo foder, færdig foder, til kaniner og høns. Og det var jeg, og det læste jeg på internettet, og så tænkte jeg, det lyder spændende, det må jeg prøve. Allerførst så vil jeg vise jer, hvad det er for noget korn, jeg bruger. Ja, du må lige hoppe ned. Jeg bruger ganske almindelig foderbyg. Ganske almindelig foderbyg. Som I kan se her. Ganske helt almindeligt foderbyg. Det bliver sat i... Det bliver lige skyllet en enkelt gang. Og så bliver det sat i vand. Til dagen efter. Og jeg bruger... Det var lige sådan, hvad jeg havde... Færdig. Jeg bruger sådan en kop. To kopper til ild, til at sætte en omgang i gang. Og så har jeg det bare i sådan det i sådan en spand. Det jeg bruger at lave dem i, der bruger jeg simpelthen ganske almindelige grillbakker. Det er sådan nogle grillbakker fra Harald Nyborg. Det er ikke grillbakkerne med hullerne i, hvor man kan købe nogle. Man kan nemlig få nogle grillbakker i Harald Nyborg, hvor der er sådan nogle buer. Nej, hold nu op. Det er lidt svært at lave video med jer andre rundt om her. Hvor der er ligesom, hvor der allerede er lavet sådan nogle huller i. Problemet med dem, det er, at hullerne er i toppen af sådan en bue. Og det duer jo ikke, fordi vandet skal kunne løbe ud af dem. Så derfor så har jeg købt dem her i stedet for. Derudover så har jeg købt sådan et drivhus med 4 hylder i, tror jeg nok der. 1, 2, 3, jo 4 hylder i. Det koster 150 kroner på i Harald Nyborg. Og det er jo glimrende. Der vandet det bliver holdt inde. Og hvis det skulle sprøjte og sådan noget, så der er simpelthen sådan en fin lynlås i. I hver side. Jeg må nok tro, at jo, det går, tror jeg. Måske. Måske. Ja. Jeg satte første omgang i gang i lørdags, og den ser faktisk sådan ud nu. Og jeg skal fodre for første gang i morgen med det. Og det er faktisk blevet okay, når man tænker på, at jeg aldrig har prøvet det før. Der er rimelig godt rodnat i. Det kunne godt være en lille smule mere tæt. Men det tror jeg er på grund af, at det står herinde i lidt mørke. Men det gør ikke så forfærdeligt meget. Fordi både høns og kaniner, de spiser det hele. Både korn og det hele. Og der har jeg simpelthen sat sådan to på hver hylde. Og så er der huller i dem. Jeg har lavet huller i bunden. Dem har jeg lavet sådan der. Så var jeg sikker på, at vandet løb ud. Det jeg så har gjort også, det er, at jeg har sat automatisk vanding på. Som I ser. Der. Den slange, den går ned. Ned i bunden. Og nede i bunden, der har jeg
sådan en af de der kasser, man kan have under sin seng på jul. Og den har jeg simpelthen sat derind under, og der har jeg så hældt noget vand i. Og så har jeg, fandt vi ude i skuret, en lille pumpe. Og den står dernede under. Og der skifter jeg vandet. Jeg kommer nok til at skulle skifte 1-2 gange om ugen. Og det er fint. Det lugter ikke noget videre, fordi selve lugten, den er simpelthen kapslet ind i drivhuset. Så der er ikke noget videre lugt af det. Alt efter, hvordan man gør det, og hvor mange huller man laver i og sådan ting, så kan det godt sprøjte en lille smule. Så derfor er jeg faktisk rigtig glad for, at der er, at det er sådan et drivhus, fordi det holder på vandet. Så fandt jeg ude i skuret bare sådan en plastikbakke til lige at samle, hvis der var noget vand, der lurer ved siden. Jeg har så sat pumpen på timer, og den vander 3 gange om dagen. Klokken 8, klokken 16 og klokken 24 i 5 minutter. Jeg kan lige prøve at sætte den i gang, og så kan I prøve at se, hvordan det ser ud, når der er vand, og det løber. Som I kan høre, så kører pumpen nu. Og der kommer vand ud. Og det løber lige så stille og roligt ned igennem og vander det hele og bliver samlet ned i kassen igen. Så det er ikke fordi der er det store vandsvineri, altså det er kun om vinteren, når temperaturen den falder så meget, så det ikke kan spire udendørs, at jeg vil have det herinde. Ellers så kommer det op og stå op, op i haven sammen med kaninerne og hønsen. Men det er mit lille foderprojekt. Jeg har lavet 8 bakker. En til hver dag. Og så fylder jeg det bare op en gang om dagen. Og så tager jeg bare en af dem her ud. Og så fylder jeg nyt korn i. Den her, den er lidt bedre. Den er lidt tættere. Den er faktisk rigtig flot tæt. Det I skal passe på med, det er, hvis I har tænkt jer at lave det, det er, at I ikke får fyldt mere end sådan max en centimeter opblødet korn i. Altså når kornet er opblødt, så må det max have en dybde på en centimeter. Fordi ellers så kan vandet ikke nå at komme rundt. Og det kan ikke nå at spire rigtigt i hvert fald. Det er hvad jeg har læst mig frem til, og var faktisk hvad jeg må sige, at jeg giver dem ret i. Men som I kan se, så vokser rødderne endda ud af hullerne. Nu er det fordi, nu kommer der ikke nogen ud af dem der, fordi jeg har smugkigget til det. Men ellers så er der en hver dag. Og vandet løber bare lige så langsomt. Jeg håber, I synes om det. Det kan laves på mange måder. Men jeg tænkte, jeg ville bruge det. Jeg ville købe nogle ting, som jeg ville kunne bruge til noget andet, hvis ikke det fungerede, som jeg gerne ville have det til. Så havde jeg ikke ødelagt noget, og jeg kunne. Drivhuset kan jeg jo benytte til vinteropbevaring af planter og hvad ved jeg, hvis det ikke virkede. Men det virker. Så det er jeg faktisk rigtig glad for. Så det var mit. Hej.